Jamen, pitstop, det er sådan et månedligt møde, vi holder sammen med vores medarbejdere, hvor vi har mulighed for at fortælle om, hvad det er for nogle ting, vi hver især går og arbejder med. Så det er et møde, hvor vi prøver at vidensdele i organisationen, sådan så alle på en eller anden måde får et indsigt i, hvad det er, der sker. Men det er altid sådan, at det er enten vores administrerende direktør eller mig, der ligesom introducerer og åbner mødet. Vi har et lille program, vi skal igennem. Jeg tror godt, jeg kan love, at vi er færdige inden kl. 10. Ja. Men ellers så er det meningen, at det er medarbejderne. Det er medarbejdernes møde, det her, hvor de får mulighed for at vidensdele med, hvad de nu indgår og beskæftiger sig med. Det er alle medarbejdere i Team Danmark, der kan holde oplæg. Og det, der også er det gode ved det på den måde, vi gør det på her, det er, at vi har mange af vores medarbejdere rejser rundt i verden og støtter atleterne, hvor de nu måtte være. Og det betyder også, at når vi holder pitstop, så er det ikke, fordi alle medarbejdere er fysisk til stede her i Brøndby. Så de har mulighed for online, hvor end de er, at deltage på de her møder, hvor der så også er mulighed for, at de kan sidde og stille spørgsmål ind og så videre. Og det fungerer super godt. Der er stor tilfredshed blandt medarbejderne også det med, at det ikke er en dato, som de skal allokere tid til at kan være i Brøndby, men de faktisk har mulighed for at være ude og støtte atleterne, samtidig med, at de kan få information om, hvad organisationen ellers går og arbejder med. Og så det er måske også vigtigt at sige, at organisationen giver morgenmad på pitstop, og det giver også anledning til, at man kan sidde og hygge sig lidt, small talk, og høre om, hvad der ellers foregår i livet. Det er jo ikke altid arbejde, der bliver talt om. Nogle gange så er det også andre ting. Så det der med, at vi også lige har tid til at tjekke ind hos hinanden, få en god fornemmelse for, hvor vi er henne hver især, og hvad vi går også privat måske at gå og tumler med, eller gode oplevelser, som man gerne vil dele med sine kollegaer, så er der også mulighed for det, og det bliver der også brugt tid på.